Så er det simpelthen vlog-tid igen. Ja, vi prøver altså bare os frem. Altså, jeg er ikke helt sikker på, at det her det kommer til at fungere, fordi at... Ja, nu prøver jeg bare. Nu skal jeg samle det her... Den her stafeli. Så det må I få lov til at se med på. Yeah! Klip! Skal det lort vende? Altså, jeg tror, det er sådan, den skal være. Altså, den er meget, meget, meget dingel, synes jeg, tror jeg. Og så også det her, at den er sådan, at den hakker ned, så kan du jo faktisk ikke male herop. Det samme er gældende hernede. Du kan ikke male på det her område her. Men man må kunne gøre et eller andet smart. Jeg ved ikke, om jeg skal have taget en eller anden plade ind i. Men det var... Den var ikke nem at samle, altså. Det kan jeg godt lige love for. Nå, altså. Okay, jeg har fået den samlet. Det ser ud til, at den virker. Nu ved jeg bare ikke lige, hvor stabil den er, hvis vi kigger herom. Altså, det er noget dingelværk. Altså, fuldstændig dingel. Så måske hvis jeg... Jeg tror i hvert fald, jeg skal i hvert fald efterspænde. Det er nok en god idé. Jeg vil lige... Ja, ja.
bare herind. Ej, den var løs. Det var godt, den ikke... Så, ved du hvad, nu synes jeg godt nok, jeg har bøvlet lidt. Jeg ved ikke, hvor lang tid det her det har taget. Det har taget længere tid, end lige forventet. Men, okay. Det var bare lige en hurtig lille vlog for mig, der samlede lortet her. Jeg har... Skal vi lige se, fordi lyset, det er faktisk lidt skidt herude. Vi skal have gjort det herude lidt bedre. Vi skal have gjort det sådan lidt mere studio-line-agtigt. Så hvis jeg har nogle gode forslag til, hvad man lige kan komme ind her, så er jeg lytter øre. Jeg har været ude og købe noget mere. Ikke mere. Jeg har i hvert fald været ude og købe noget oliemaling. Er I klar over, hvor svært det er at finde oliemaling? Vi tager lige plads her i yndlingsstolen her. Så er det en lille sæt her. Man skulle jo tro, man kunne få oliemaling over det hele. Nej, det kan man ikke. Du kan ikke få oliemaling nogen steder. Jeg har været omkring 4 eller 5 butikker. Sådan nogle farvehandlerbutikker, hvor man bare tænker, de må have sådan noget. Nej, det har de ikke. Og det, de havde af oliemaling, det var udefinerbar. Altså, der var ikke rigtig noget, jeg sådan rigtig synes, jeg kunne bruge af de farver, jeg egentlig gerne ville have. Så den her, tro det eller ej, det er fra Harald Nyborg. Så, ja, nu må vi se, om det er noget, der virker. Jeg har lige dem her lige til at starte med, og så har jeg også nogle enkle, nogle fra tidligere forsøg. Så jeg ved godt, jeg skal sikkert bestille de her oliefarver her online. Men jeg vil gerne ud og se dem. Jeg vil gerne ud og mærke dem. Jeg vil gerne ud og røre dem. For eksempel den her. Den er også fra Harald Nyborg. Men når du er inde på internettet, inde på en hjemmeside, og finder ud af, om du vil have en oliemaling, og der så står, hvor mange milligram der er i, kan du så ud fra, at der er 12 milligram i dem her, og der er 120 i dem her. Det er ikke nemt at finde ud af, hvad der er hvad. Så derfor vil jeg helst gerne ud og se dem, men den enkelte lyn med, der er ingen steder, hvor man kan få lov til at gå ind og se dem, fordi der er ingen, der sælger oliemaling overhovedet. Så er det kun det der skide akryl. Og nu banner jeg, fordi jeg bliver lidt træt af det. Hvorfor skal det være så svært at få fat i oliemaling? Nå, jeg ved et sted i Esbjerg, det er jo her i mit område, farvespecialisten nede i Esbjerg gågade. Han har, det ved jeg, ellers så ved jeg, at han kan skaffe. Så, nej, altså nu vil jeg bare lige, det er jo sådan en lille ramble og træls med det her boraller her. Så, hov, for resten, dem hernede, ikke? Dem ved jeg godt, hvad man skal bruge til. Spørgsmålet er, om der er nogen af jer, der ved det. Ej, det nu er I jo ikke, nu er I jo... I følger jo mig herinde på Lennart Tegner-kanalen her, og I er jo nogle af de klogeste inde på det danske YouTube, når I følger mig, og sådan er det jo bare. Så I ved jo udmærket godt, hvad det er for nogen. Men til de af jer, der lige er hoppet med, jeg skal nok fortælle jer, hvad de er på et andet tidspunkt. Lige nu her, der skal jeg ind og se en video, en film, jeg trænger til at se en god film. Og det er selvfølgelig, jeg er stor fan af filmen Tremors, som på dansk hedder Ormen. Og så min kammerat, han har lige lånt mig 5'eren, eller er det 6'eren? A Cold Day in Hell. Tremors. Og jeg ved, det er plat monsterfilm, men jeg elsker det. Så det kan da være, at på et tidspunkt, så her på selve lageret her, der skal vi lave en orm. En tremor. En graboid, som det også hedder på godt engelsk. Måske. Lageret er helt blankt, så det er kun fantasien, der sætter grænser. Så, men ved hvad? Nu vil jeg sige tak for i dag, og til de af jer, der går i seng nu, godnat. Til de af jer, der lige er stået op, godmorgen. Så, skal vi bare sige, vi ses senere. Bye.